Ja, hun har fødselsdag, og det har hun jo, og det er i dag. Ja, hun har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle guitarspiller. Hør nu her, hvordan vi guitarspiller. Ding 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 ding. Hey, ja, hun har fødselsdag, og det har hun jo, og det er i dag. Ja, hun har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle fløjte vil. Og hør nu her, hvordan vi fløjte vil. Hey, ja, hun har fødselsdag, og det har hun jo, og det er i dag. Ja, hun har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle klaverer, vi spiller vildt. Og hør nu her, hvordan vi spiller vildt. Pling, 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 pling. Hey, hvad skal vi råbe? Hvad skal vi råbe? Tre hurraje. To små og et stort. Fem. Okay, små, fire små og så altså et stort, okay? Nej, nej. Fem. Fem små og et stort. Okay. Okay, klar. Hurra. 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 Okay. Hey, ja. Okay, det er okay, så bare. Ja, vent.